Goddag. Goddag. Jeg hedder Grete. Grete, du skal lige stille dig over på X'et der. Tak. Og hvor gammel er du, Grete? 57. Du er 57. Nå, er du syg? Hvad siger du? Er du blevet syg? Nej, Okay, det var bare en jeg er tusse. ikke syg. Jeg er Okay. lidt hæs i stemmen. Okay, det er Jeg sikkert har en bare. lidt rusten stemme nogle gange. Nå. Okay. Så Hvad skal du synge for os i dag? jeg skal give et rapnummer. Okay. Lad os få det rap nummer der. Ja. Jeg vil gerne lige varme lidt op, så min stemme ikke var rusten. Så jeg vil gerne lige sådan stå lidt og... Er det okay? Hey, yo, Shalai, what up? Yeah, you know how we do it. Turn me up, kid. Let's get it poppin'. Crazy. Let's go get him, killer. Yo, Drake, good looking on this coke, man. This shit is official. Hey, yo, it's back to business, making them discs, pushing sixes. Rocking wild animals on jackets is sickening, hear me? From here to Rockaway to Cali, we flip this broad day. Shepherd saute, his lyrics is crispy. Now I got Dre up in the kitchen, Ray stuck in position. About to flame brawl his coke and get busy. What politics, pop collars and drive dollar whips. Stay fly, hungry and wise, you know the code, honor it. Sit back, yelling it's nothing. Let some buttons get pressed, we don't stress nothing. Prøv at stop. Ja, Stop. altså, det Jamen, ved du duer hvad? ikke, når jeg ikke har varmet op. Nej, Det duer ikke med en rapsang. nej. Det kan jeg, Det ved er du simpelthen hvad? ikke. Ved du, det kan jeg godt forstå. Så må jeg prøve at synge noget helt andet. Må jeg det? Kom med. Kom med. Tak. Okay. Ja. Ved du hvad? Afstemning. Jeg tror sgu ikke lige, det er det, vi leder efter. Er det? Jeg ved ikke. Drenge, hvad siger I? Jeg siger nej. Remy? Jeg siger nej. Og jeg siger også nej. Men tak, fordi du kom. Ja, det er okay. Hej, hej. Ja. Aha. Det gik ikke. De ville ikke have en, der var så rapkæftet. Det var da bare synd for dem. Det var ret strengt. Det synes jeg. Det var meget modbydeligt. Helt ærligt. Jeg synes ikke, det er i orden, det de gør. Det kan du godt pakke sammen, altså. Hvad vil du her? Det er ikke det, vi har brug for. Det var slet ikke den der venlige, rare, smilende blakmand. Det kan vi ikke bruge. Færdig slut. Ikke en chance. Jeg tror, at hvis du bare får lov at varme op, så har det været helt fantastisk. Hvis de vil have en verdensstjerne, så skal de sgu da lade en varme op, altså. Og ikke man kommer med en indkøbspose, kom ind og sæt dig. Det er da dusk. Det er da rådent. Fuldstændig rådent. Skød fingeren ned, der er ingen smiley. Det er ikke fair. Så kan de smile nok så meget, da vi står og siger juhu, når det kommer. Det giver jeg ikke en skid for, helt ærligt. Det er i hvert fald ikke ekstrakter. Overhovedet ikke. Det er glamour og gøjl og penge og fjernsyn og ikke en skid andet. Der var noget, der var for farligt. Der var en, der turde sige sin mening.